Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Jeg vil fortælle lidt om den her lille rygsæk, jeg er på. Den er fra Wii Sports, og det er den model, der hedder Ranger. Lad os se lidt på detaljerne på den her rygsæk fra Wii Sports Ranger. Den er fremstillet af 500 denier Cordura Nylon. Og fordi den er lavet i det her 500 denier nylon, så er den jo heller ikke 100% vandtæt. Men rygsækken den er dog vandafvisende, og det er den faktisk i et godt stykke tid. Og den vejer 1150 gram. Målene på den, den er 50 cm i højden. Så er den 32 cm her på det bredeste sted, og 24 cm i dybden. Hvis vi kigger på detaljerne her på rygsækken, så når man starter heroppe på toppen, så er det første man når til, det er en lille lynlås og en lille rum, hvor at, der er et regnslag i, som man så kan trække ud over rygsækken. Den er udstyret med sådan en bungee-kort her, således at man kan stramme den omkring rygsækken. Hvis ikke man ønsker at regnslaget med, jamen, så er der plads til nogle små ting heroppe. Måske kan man lige mange en lille iPhone ind her. Det jeg ikke er helt tilfreds med, det er, at regnslaget her det ikke er blevet fastgjort med sådan en lille karabiner eller en lille krog til rygsækken. For det betyder rent faktisk, at hvis du er ude i rigtig dårligt vejr, og det blæser rigtig meget, og du ikke har fået det fastgjort ordentligt, så kan regnslaget rent faktisk flyve væk. Det næste vi kommer til, det er et godt kraftigt håndtag her, som er syet sammen, så man har godt greb omkring det. Så kommer vi til den første lynlås, der går ned til det store hovedrum. Den er udstyret med to trækkere her, som igen har god lang snor på, så man sagtens kan bruge det, når nu man bruger handsker. Noget af det, jeg kigger på på rygsækken, det er jo blandt andet lynlåsene. Og jeg synes, at den her lynlås ned til hovedrummet, den er måske lige underdimensioneret nok. Man kunne måske godt lige have brugt et nummer større lynlås. Jeg har ikke haft problemer med den. Men det kunne jeg måske forestille mig, hvis man virkelig pakker den her, så den er mere sprænges, så er det ikke sikkert, at lynlåsen den er så holdbar. Lynlåsen den er dækket med den her flap, som så forhindrer regnvand i at komme ned i selve hovedrummet. Næste lynlås det er til det lille rum her foran. Den er til gengæld ikke dækket af en flap, så der kan man godt forvente, at der kommer vand ned. Til gengæld så er den udstyret igen med to trækker og god lang snor på. Kigger på den lynlås her, jamen, så vil jeg mene, at den er dimensioneret til formålet, fordi at den lomme her, den er ikke, det er ikke sådan en voldsomt stor en. Går vi ned over rygsækken, så kommer vi til to kompressionsremme. Dem kan man så udvide, og så har man så plads til noget grej her foran på rygsækken. Så kommer vi til endnu en lynlås til et sådan lille flatrum, der går ned her. Igen, så synes jeg, at lynlåsen den er fint dimensioneret, og der er også en god lang snor på den. Så har vi sådan et stykke webbing her, der går hele vejen ned under rygsækken. Der er lige sådan to røjer her. På midten af rygsækken, hvor man kan fastgøre noget grej, så er det ellers to af de her hurtigspændere. Nu har jeg lige fastgjort min Bivi her fra Corinthia Explorer 2+. Der er rigeligt med plads, og hvis man foretrækker, at tingene de hænger hernede i bunden, så kan man også gøre det ved at justere på spænderne her. Så det er rigtig smart. Kigger vi på siden af rygsækken, så har vi to rigtig lange kompressionsremme, som igen har de her ITW Nexus Duraflex type spinder, som giver den helt rigtige lyd, efter min mening. Der er plads til at påspænde næsten hvad som helst, og igen så kan man jo så påspænde sin Ranger her, på en større rygsæk også, hvis man har lyst til det.
Eller igen, hvis det er konen, der går med den her, og man gerne vil være en gentleman, så kan man jo lige tage den for hende og så spænde den på sin egen rygsæk. Det er super smart, at man kan gøre det. Går vi lidt længere ned, jamen så har vi en lille sidelomme her med et elastik på. Og i den her sidelomme her, som også er på den anden side, der er der plads til sådan en 1 liters Nalgene-flaske. Og den kan man så sikre med, med en af de her kompressionsremme. Så er vi nået til bagsiden. Den her rygsæk, den har det, der hedder SAS Plus systemet med rigtig god padding her. Og så har den sådan en luftkanal her, som er med til at lave godt airflow ind over ryggen på dig. Den har også det her airnet på alle de steder, hvor at rygsækken den berører kroppen. Og det samme har den her på de velpolstrede skulderrimme. Og det er med til at lede varmen væk fra kroppen. Det er et semi-justerbart system, eller semi-adjustable system, der er navnet SAS. Man kan ikke justere rygsækken heroppe i, oppe omkring nakken, men man kan justere den hernede i siden her ved hjælp af de her spændere her. Kigger vi ellers på remmene her, jamen, så er de faktisk helt glatte og fri for webbing, indtil man kommer herned på det nederste stykke. Der er der sådan en lille stykke webbing her, hvor der er hul igennem. Der kan man så placere en karabin eller en grimlock. Længere nede der kommer der endnu et sådan et hul her. Og der har vi så den her brystrem her, som igen kan justeres til rigtig, rigtig bred størrelse. Således hvis man har kevlar på, så kan man faktisk også have rygsækken på her. Den her brystrem, den er aftagelig. Så har vi som sagt justeringsspænderne her. Igen, hvor vi har en rigtig fornuftig lang rem på. Og det ender så op hernede i bunden i den her syning her, som også ser fornuftigt ud. Så har vi et hoftebælte, som er meget tyndt. Ikke nogen polstring på det overhovedet. Godt og kraftigt spænde, som kan justeres enten således, at man har sit spænde midt på, eller man kan justere det, så at spændet det bliver flyttet ud i en af siderne, hvis det er det, man foretrækker. Det er jo smag og behag. Og det her hoftebælte, det er også aftageligt. Det her det er sådan lige på kanten af, hvad jeg vil bruge hoftebæltet til, med de 30 liter. Men det er et super let spændes, eller super let bælte, så om man har det med eller ikke med, det er jo op til en selv. Det er personlige præferencer. Og det er super nemt bare lige at rulle sammen eller pille af, hvis nu man har lyst til det her på de to store spændere i siden. Lad os kigge ned i selve rygsækken for at se, hvad den egentlig har af plads. Som sagt, så har vi den her lille lomme, flade lomme på forsiden. Og den dækker hele forsiden her. Både for hånden op, og så kan man få hånden ned her i bunden af den. Den er ikke særlig dyb, så det er sådan mere til papir eller en lille snack eller noget, man har til at lægge deri. Det næste rum, det kan man åbne halvt. Og for lige sådan at få at demonstrere, hvad man egentlig kan have i det, så har jeg sådan en half cube her fra Eagle Creek. Og så nede i bunden, der har jeg en lille quarter cube. Jeg kunne måske godt presse to half cubes ned i den, der er fyldte, men så mange af dem har jeg heller ikke. Ellers et dejligt rummeligt rum. Ikke er noget hokus pokus, der er ingenting i det overhovedet. Det næste rum, det er så selve hovedrummet. Og her kan man cirka åbne to tredjedel ned. I selve lommen her, eller i selve flappen, der er der en stor lomme, som er udstyret med mesh, som dækker hele rummet her, som så kan lukkes med en lynlås. Igen for lige at vise, hvad jeg kan have i den, jamen så har jeg mit Static V fra Climate lægeunderlag. Jeg har sådan en full-size cube fra Eagle Creek. Så har jeg min Minimo Jetboil. Jeg har mit lille overlevelsesæt i en lille taske fra Tasmanian Tiger. Og så har jeg endnu en half cube, som er totalt pakket. Når man så kigger ned... jeg havde også lige min
lille sav her, foldsav. Igen, når man kigger ned i den lomme her, jamen, så det eneste, der er ud over den her mesh-lomme, det er, at der er sådan en lille lomme her med elastik på bagsiden, som fylder cirka halvdelen i højden her, hvor man så kan putte noget grej ned i. Det, der er lidt interessant med den her, det kan godt være, det er meget, der misforstår det. Der står her bagpå, at det er military, og faktisk inde på Wii Sports hjemmeside, der står det, der er udgang til drikkesystem, og der skulle være en holder til drikkesystem. Det er der ikke på den her. Det kan enten være, at det er fordi, det er meget, der misforstår det, eller så er det fordi, at det ikke findes på den. Men jeg mener, en rygsæk af den her størrelse her, der bør der være udgang til et drikkesystem, uanset hvad, om det er en militær version eller en civil version. Fordi det er en, man kan bruge 1 til 2 dage ude. Og der er sådan 2,5 dineflasker her på siden, det er i hvert fald ikke nok. Så det er en af ulemperne ved den. Men det ser ud som om, den er forberedt til det med det her lille sleeve hernede i. Det var, hvad man kunne have i selve rygsækken her. Mine egne erfaringer med den her, jamen jeg har brugt den både som sådan en daypack, 1 til 2 dage, og så har jeg også brugt den som en rejsetaske, og den virker rigtig god til begge ting. Jeg er super glad for de her kraftige spænder, og også muligheden for at kan justere og tilpasse rygsækken individuelt, også med de lange remme her. Og det kan man have en personlig holdning til. Der er nogen, der mener, at det er totalt overkill med alle de her spænder og de her ting, og de lange remme. Men så er der ikke noget, der forhindrer en i at klippe dem af. Det man så bare skal være opmærksom på, det er jo efterfølgende, så bliver det jo svært at skal til at montere noget ekstra, eller montere rygsækken her på en anden rygsæk. Det smager behag og et personligt præference. Jeg synes personligt, at det er rigtig godt med alle de her remme og justeringsmuligheder. Så har jeg også nævnt det her med regnslaget. Jeg synes, det er rigtig godt, at den har et regnslag. Jeg er ikke så tilfreds med, at det bare kan blæse væk, hvis man er rigtig uheldig. Der burde man måske lige have lavet en krog et eller andet sted på rygsækken, så man kunne sætte det fast i. Nu er det heller ikke hjernekirurgi at lige selv skulle få fat i en karabin for at fastgøre det. Men det er sådan nogle små detaljer, dem kan jeg godt lide, at de er på plads. Jeg synes også, det er et godt materialevalg. 500 denier, det gør, at rygsækken den er let. Den er ikke så stiv i det, og den former sig faktisk fornuftigt hen over ryggen og skuldrene, når man går med den. Og det bringer mig over til det her SAS Plus system. Jeg synes, det er en rigtig god padding, der er i det. Også på skulderremmene. Jeg synes faktisk, den sidder rigtig godt på ryggen. Skulderremmene er også en anatomisk udformet. Så den her har jeg været rigtig tilfreds med at gå med, og man kan faktisk stoppe forbløffende meget i den i det her store hovedrum. Det var, hvad jeg havde at sige om den her rygsæk fra Wii Sport Ranger. Tak fordi du så dig tid til at kigge på. Vi ses. Hej.